Bugün ben birini gördüm, pirin eşeği güldür gül, pirin eşeği güldür gül. Eğledim yüzümü sürdüm, eğledim yüzümü sürdüm, pirin eteği güldür gül, pirin eteği güldür gül. Eğildim yüzümü sürdüm, eğildim yüzümü sürdüm, pirin eteği güldür gül, pirin eteği güldür gül. Det har været altid musikcensur i Tyrkiet. Da tyrkiske radioer har været i statsmonopol mellem 1925 til 2000. Så musikcensuren var med forskellige måder. For eksempel russisk musik var altid forbudt i sovjettiden, fordi det var farligt. Det er alt på russisk, det var kommunistisk. Og græsk musik var altid farlig, fordi grækerne var vores første fjerne. Det skulle aldrig være græsk musik. Og kurdisk musik slet ikke tale om, fordi det eksisterer ikke kurdisk folk i Tyrkiet. Så i 1993, det er mig og min ven Jahid, som vi skal spille sammen i aften. Vi dannede en musikgruppe i østlige Tyrkiet, og begyndte at spille kurdiske og politiske tyrkiske sange. Magtholderne kunne ikke lide vores musik, og hvad vi siger på vores sange. Så derfor vi blev sat i fængsel, eller vi blev sat i tortur i 23 dage. Hvad var grunden til, at I blev fanget? Faktisk, da vi dannede musikgruppen, så vi startede også at lave et tv-program på et lokalt tv-station. Og vores program blev lige pludselig lidt populært mellem ungerne og så folket. Så da vi var på jer, da jeg husker, at vi var på hjem fra et koncert i en aften, så vi blev stoppet af 12 eller 15 politifolk. Og vi har fået bind af øjnene og ført til et ukendt sted, og blev tortureret 23 dage. Og blev tvunget at underskrive nogle papirer, som vi har været medlemmer, eller vi er medlemmer af en terrororganisation. Så vi underskrev selvfølgelig papirerne, så vi var meget unge, vi var 17 år gamle dengang. Bagefter vi kom til en domstol, og vi blev anklaget om at være medlemmer af en terrororganisation. Og var det på grund af den musik, I havde spillet? Vi var også politisk aktive faktisk, men vi var ikke terrorister. Vi lavede ikke nogen terroraktioner. Vi lavede bare vores vi deltagede bare vores musik til demonstrationer, eller når det taler om, for eksempel, når Human Rights lavede et aften, eller sine medlemmer, så vi spiller musik til det. Det var bare det. Den musik, som man spiller, når man er kurder, er det sådan en, man kan kende fra alt det andet tyrkiske musik, eller er det teksterne udelukkende, det handler om? Ja, selvfølgelig. Det handler om også teksterne, men da jeg var i Tyrkiet, 10 år siden, så det handlede ikke om teksterne. Det handlede om bare, det skulle ikke være bare kurdisk. Hvis du synger en kærlighedssang om kurdisk, så det var farligt. Nu har du ikke været der et stykke tid, men ved du noget om, hvordan det står til med musikcensuren i Tyrkiet i dag? Ja, musikcensuren, det er stadigvæk i Tyrkiet. Det er en selvcensur. Det er faktisk hverdagskost, man kan læse på aviserne, at det er nogle musikere bliver anholdt i sydøstlige Tyrkiet, fordi de har spillet kurdisk musik på et bryllupfest. Det er stadigvæk det der, og det er også det tv-kanalerne eller medier, de censurerer også folk. Det er bestemt folk, de skal ikke komme på tv, de skal ikke komme på aviserne, fordi de bliver bemærket, at de spiller politisk eller farlig musik.